Så stille. Jeg lige var, dreng. Jeg lige var. Rapporter. Nej. Jeg tror, det var sidste spil, vi tog i dag. Hvad laver Marker? Hvor er det, man lader? Hvad kan det ske? Ej, det så for komisk ud, det der. Jeg er da glad for, at Ole er på holdet, så er det ikke mig, der er bottom fragger. Shots fired. Kim er for rigtig ked af det lige der. Nej, det var Ole. Play of the day.